Denne video skal handle om harmonisk analyse. Vi kiggede tidligere på, hvordan man bestemte tonarten, og det får man også brug for her. Lige for at repetere, så finder vi lige ud af, hvilken tonart denne sang går i. Man kigger efter de faste fortegn, som står ude i venstre side af noden. Der er ikke nogen faste fortegn her, så vi kigger lige på vores kvintcirkel og ser, hvad for en tonart det er. Der er hverken B'er eller krydser, så vi skal have fat i C. Den her. Det er vores tonart. Når vi ved, hvilken tonart vi har med at gøre, ved vi også, hvilke toner, der normalt optræder. Og man ved derfor også, hvilke akkorder, der kan dannes. Der er en hurtig metode til, hvordan man finder ud af, hvilke akkorder, der nu findes i C. Så vi starter med vores udgangspunkt C her, og det er så C-dur. Så går man en gang til venstre, der har man F-dur, og en gang til højre, der har man G-dur. Man kigger også lige på den anden side, så får man mol-akkorderne, D-mol, A-mol, E-mol. Så har man altså de tre dur-akkorder og de tre mol-akkorder, C, F og G-dur, D-mol, A-mol og E-mol. Den syvende akkord er syvende trins akkorden. Det er den formindskede akkord. Det vil så være H i det her tilfælde. Så vi husker lige, at vi har C-dur, F-dur og G-dur, D-mol, A-mol og E-mol. Når man skal se på harmonisk analyse, så er det, hvilke akkorder bliver brugt i sangen, og hvordan bliver de brugt. Det her er sangen Respect i Aretha Franklins udgave fra 1967. Vi kan se her i introen, der bliver brugt en C-dur-akkord, en F-dur-akkord, og en C-dur-akkord, og en F-dur-akkord igen. Hver akkord har deres egen takt, og de skifter så på et slagene. Det kan man se her sammen med noden. Vi husker lige igen med tonarten, vi havde dur-akkorder C, F og G. Så her er der altså ikke noget specielt i øjenfaldene. Den veksler bare mellem grundtonakkorden og så F-dur-akkorden. Når vi går ned i verset, så skifter den så til G-dur. Og der kommer så en ny akkord på hver takt her også. Og de skifter alle sammen på et slagene i takten. Så den skifter mellem G, F, tilbage på G og F. Hvis vi går ned, hvor vi så kommer til omkvædet, hvor der synges All I'm asking is for all the respect, så går den så fra F'et i slutningen af verset over på C, som så er omkvædet. Og der veksler den så igen mellem C, F, C, F. Så nu har vi jo så fundet ud af, hvilke akkorder, der bliver brugt i intro, vers og omkvædet. Og hvilke dur-akkorder var det nu, der blev brugt i C-dur-tonarten? Det var C, F og G. Så i intro, vers og omkvæde, der benyttes der altså kun hovedtræklangene, som altså er dur-akkorderne. Det, som er sjovt ved måden, akkorden bliver brugt på i den her sang, er, at grundtone-akkorden ikke bliver brugt i versene, men først kommer i omkvædene. Der er også et kontraststykke, og det, som jo gør det stykke anderledes end de andre, er, der skal ske noget uventet. Så hvilke akkorder bliver der så brugt her? Her har vi fis-mol 7, vi har h-dur 7, fis-mol 7 igen, og det kontraststykke slutter så på g-dur. Og så står der til vers 4, så der må vi så gå ud fra, at den går tilbage til samme form som før. Findes de her akkorder så i C-dur-skalaen, eller tonarten, kan man spørge om. Hvis vi lige kigger igen, hvilke mol-akkorder var der? Vi har jo en fis-mol 7-akkord her. I C-dur har man D, A og E-mol, så fis-mol 7-akkorderne optræder ikke i C-dur. Hvad med den der H-dur 7?
Vi havde de her tre dur-akkorder, og altså ikke nogen H-dur-akkord. Den er altså også noget, der ikke findes i C-dur-tonearten. Det passer jo meget godt med, at det er et kontraststykke. Og de optræder altså totalt uventet. Så får vi jo så den vante G-dur tilbage her, og denne akkord leder altså passende nok tilbage til de akkorder, der bliver brugt i verset normalt. Som vi kan se her, G, F, G, F, G, F og tilbage på C. Der er også et break her, men det er jo så de samme akkorder som i omkvædet, hvor den bare veksler mellem C-dur, F-dur, C-dur, F-dur. Og igen akkordskift på hver, ved hver takt på et slagene. Outroen, det er jo så også over det samme som omkvædet. Vi har igen C-dur, F-dur, C-dur, F-dur osv. Og det er igen akkordskift på et slag, en takt til hver akkord. Det er sådan, man laver sin harmoniske analyse. Man finder ud af tonearten, hvilke akkorder kan dannes i den toneart, hvilke akkorder bliver brugt i sangen, er der nogle af de akkorder, der ikke findes. Det vil så være fis-mol 7 og h-dur 7, de fandtes ikke i den her toneart. Dem singler man ud, så skal man så konkludere noget på, hvorfor bliver de brugt der. Det sker så her, at det er jo kontraststykket, de akkorder skal være anderledes. Der skal altså ske noget, som går imod, hvordan det lyder normalt. Så toneart, hvilke akkorder findes i den toneart, hvilke akkorder bliver brugt i den her sang, er det noget, der stemmer overens med sangen.